Og så skal I gøre sådan her. Så de er, der står med en nåde efter. De holder bare nåden med den ene hånd, og den anden hånd bruger I til at gøre sådan her. Jeg skal bare lige høre, om I synes, det er nogle gode sange, Sigurd han har lavet. Ja. Er det det? Ja. Den første? Ja, den allerførste. Det er jo den, der handler om, hvordan Gud han lavede verden. Ved I godt, hvor lang tid han brugte på det? Vi har allerede en her. Hvor lang tid tror du, han brugte på det? 7 dage. Ja, det er rigtigt. Det er med stor hånd. 7 dage. Det er fuldstændig rigtigt. Sådan. Ja, det vil sige, han brugte 6 dage på det, og så brugte han 1 dag til at holde fri. Og det er jo derfor, vi har fået det, der hedder hviledag. Så her kommer en historie, som handler om, da Gud skabte verden. Den hedder Bliv lys.
man stadigvæk. Og det, vi skal nu, det er at høre koret synge en sang, der hedder Bed en lille bøn. Og det har jeg glædet mig rigtig, rigtig meget til at høre jer dejlige korsangere synge den her sang. Så skal vi ikke give en stor hånd til vores 2 kor her i sangen Bed en lille bøn. Det var super fedt at være her i Bagnekirken. I gjorde det simpelthen så godt, og vi havde en fantastisk dag her i Bagnekirken. Alle sang, og det var simpelthen så fedt. Vi ses en anden gang. Vi skal ses igen, vi skal ses, min ven. Er I klar? Så prøv da at kigge ud på publikum. Det er ham der. Det var mig. Vi må gerne klappe af hinanden, jo. Det gik da rigtig godt. Ja. I søger kun opdaget. Super. Så kommer til sidst. Må vi lige prøve noget af det? Fordi de her spor skal vi sige trut, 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 eller hvad er det? Ja, I skal sige trut, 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 trut. Og så skal I gøre sådan her. Trut. Så de er der står med en nodehæfte. De holder bare noden med den ene hånd, og den anden hånd bruger I til at gøre sådan her med. De er der ikke har nodehæfte, bruger begge hænder. Trut, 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 trut. 1, 2, 3. Trut, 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 trut. Op i luften. Trut, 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 trut. Og igen. Trut, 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 trut.